jeg kunne gøre igen. Ja, okay. Ja, vi vil så lige præsentere vores underspørgsmål i synopsen og svare på dem. Det første underspørgsmål, det er, hvad vil det sige at have en økonomisk tilgang til verden? Og at have en økonomisk tilgang til verden, det vil sige, at man tænker mere på at få en økonomisk vækst i landet. Man tænker ikke så meget på forurening ved det, man tænker mere på at skabe flere arbejdspladser, så væksten stiger. Og det er fordi, at som i-land, så vil man godt have større vækst for at forbedre landet. Så levestandarden bliver ved med at stige. Og andet underspørgsmål, hvad vil det sige at have en økologisk tilgang til verden? Og det handler om forholdet mellem natur og økonomi. Og det er, at der er ikke nok ressourcer tilbage i verden til, at jorden ikke kan fortsætte med den økonomiske vækst, som vi har nu. Og det vil sige, at økologien den kræver en bæredygtig vækst, så væksten ikke løber ud af kontrol. Det vil sige, at der er et ønske om nulvækst eller minusvækst, for at bæredygtigheden kan forbedres. Spørgsmål 3. Hvilke konflikter er der mellem den økonomiske og økologiske tilgang til verden? Altså, økonomisk vækst, det kræver konstant vækst og en forbedret levestandard, mens at men på grund af de her begrænsede ressourcer, så kan man ikke fortsætte have den her vækst her. Og der skal vi så have der økologiske bæredygtighed. Men det er så der, vi har konflikten, fordi at priserne for eksempel priserne for et produkt i supermarkedet, de er reguleret af den frie markedsøkonomi og den frie prisdannelse. Så når brugere køber et produkt i supermarkedet, så sammenligner de priserne på varerne med dem i andre butikker, og så køber de selvfølgelig dem, der er billigst. Og det vil sige, at der er ikke nogen ting på, hvor varerne de kommer fra, og hvor meget produktionen den forurener ens miljø. Så er spørgsmål nummer 4. Hvilke muligheder og udfordringer er der med hensyn til at etablere et bæredygtigt samfund? Udfordringen ved at etablere et bæredygtigt samfund, altså det er, at det er en langvarig proces, og det er et skrøbeligt proces, så det kan nemt bryde sammen. Fordi at hvis en ting ikke fungerer, så fungerer resten heller ikke. Men hvis det så nu kunne fungere, så åbner det muligheder for, at det offentlige kan give ydelser til borgerne. Og underspørgsmål nummer 5. Hvorvidt er det realistisk at etablere et bæredygtigt samfund? I dag det vil være svært at etablere et bæredygtigt samfund, fordi at vores samfund i dag det er vant til at leve med den her økonomiske stigning hele tiden. Så vil sige, at vores levestandard den hele tiden forbedres. Og derfor går menneskerne de går op i at spare så mange penge som muligt. Så derfor kan det være svært at få en tilbagegang i levestandarden og den økonomiske vækst. Så men i lang løb vil det være bedst.